Jeg hedder Kasper, jeg studerer på Aalborg Universitet Esbjerg, 8. semester, og studerer energi. Jeg har valgt at læse en uddannelse for bæredygtig energi i højsædet, fordi jeg tror på, at det er fremtiden. Vi står for en kæmpemæssig udfordring med, hvordan vi håndterer vores energiomstilling. Det vil jeg gerne være med til at løse på den ene eller anden måde, og det vil jeg gerne være en del af i fremtiden også. Det jeg og min gruppe vil arbejde på det sidste semester, det er et flydende vindmølle, hvor man sætter en vindmølle op på et flydende fundament. På sigt der kan det måske gøre offshore vindenergi noget billigere, fordi man så ikke længere skal til at placere den ned på havbunden. Omvendt så skaber den en hel masse andre problematikker. Det er meget mere dynamik i systemet, og der er meget mere, der skal holde styr på. Processen startede egentlig for flere semestre tilbage, hvor vi startede med at bygge kun fundamentet, og så kigge på, hvordan bølgernes interaktion med fundamentet virkede. Sidste semester så kiggede vi primært på tårnet og lave en komplet analyse af den for at se, hvordan den egentlig bevægede sig relativt i forhold til fundamentet. I år er vi så gået lidt over til toppen af vindmøllen, hvor vi så kigger på, hvordan vi kommer til at implementere kontrollen, hvor vingerne skal drejes ud ved en given vindhastighed, og samtidig så skal vi styre på, hvor hurtigt den her vinger de drejer rundt, så vi kan optimere vores effektudbytte. Vi ender med, at vi skal lave en lang master næste år, hvor vi regner med, at vi både kobler alt med bølger til, alt med vind til, og så hele alle bevægelser sammen med kontrol og overvågning af hele vores totale system. Så det bliver et spændende projekt. På Aalborg Universitet i Esbjerg, der kan man både komme ind på offshore og vindenergi, så er der også olie og gas, biogas, solceller kan man komme ind på. Man kan også komme derud og lave undervandsrobotter, der er stort set frit valgmulighed mange gange, hvis man bare finder noget spændende nok, og der er noget inden for energiverdenen at gøre.